det nye blueprint. Crazy. Wait! Fuck, laver du? Wait, jeg overlevede! Jeg har et HP. Hvad fuck Wait, laver jeg du? troede, man kunne gribe tegningen på væk. It's plan for aiming, careful. A main. No, listen, A main. Kurwo jebana! Rzuć tego smoka w celu! What? Fucking Adam. Ej, han cheater. Åh nej, hvorfor sagde jeg cheater? Den er en lang. En short. Begge to. Short. Suicide, careful. Last block. Laying down a smoke. Han gør det igen. Chok, mand. Damn bloody tastic. What? Jeg ved ikke med ham. Og et chok jeg fik, mand. Hello. Pas på her, Lars. Bag dig. Bag dig. Det var så lidt, mand. En op, railing. Just hide, Up, please. up, up. Oh, nice, very nice. Prøv lige spørge, om han kan sige det her 2 gange, mand. Can you say rough twice? Let's go. Mid and short. Hvordan er det, han piker, mand? Short. Kommer ret i gang. En tunnel. Jeg er helt ude med at spille 5 komps i streg. Jeg er ude med at spise 5 frikadelle og træk, mand. Jeg spectator Mikkel lige nu. What? What the fuck? What? Kom nu af, mand. Oh. Clip it. Hold da kæft. En på den. We're going to do this. Han griner. En hætter. Giv mig lige bomben igen. Yes. En highway. Der må være en side. Har I smoket det? Fucking heavy. This is easy. We can. Nej. Free gun. Se hvor meget han clipbaiter. You have smoke as well. Throwing flashbang. Oh, beautiful!
Cave 2. Fucking nice, Chris. Flash low. Laying down a smoke. Ja, fordi han kan. Jeg skal løbe. Okay. Nå, men overlever herovre. Jeg tror, det er på grund af Bambi. Bambi! Okay, Bambi, fuck det. Yes. Ja, det var dumt. Det var den rundt. Last heaven. Oj, Tobi! Okay, stop trolling, go ramp. Just push. They smoked it last time. Doesn't matter, just They ramp played roll. 2 ramp last round. Okay, why? Let's go. I don't know why. So let's go. Sorry, I don't know, bro. Again. Okay, bye. Kommer nu. Kom få ace med dig. Nej, så få ace med dig, hvis du er så fucking sej. Hvor er den sidste? Stairs. Kom, jeg kommer nu. Jeg er bag ham. At han går op med det, så han bare flyver op. Ham, Lars. Lars, du er forfærdeligt, mand! Det er simpelt. Fucking lort! Fucking Minecraft hardcore, mand. Han døde kraften igen. Hvordan dør du igen? Jeg er i gang med fucking big trade, for jeg er fucking idioter. Hvad ser du henne? Lars, gem dig. Hvad skal jeg? Kan du høre? Nej. Hallo. Jeg kan ikke høre det. Hallo. Skal man? Hvad fuck sker der? Okay, Chris, lad Vent mig lige. optage. Jeg står bare ja. og prikker ledninger. cut the correct color. Hvad ledning er det? Jeg Det er fatter dig, altså jeg ikke kan det ikke her. se jo. Jeg er blind. Hvis, hvad kan Hallo, du... Tobi. Jeg er Hvad farve? blind. Jeg er blind jo. Jamen, slet knap. Øj, hvad tog vi? Han fucker fuldstændig op. Ikke kan finde ud af at regne, mand. Ja, altså det. Og så trykker jeg forkert, mand. Fucking idiot. Han siger det er 66, mand. Fuck, mand. Det er ikke en upgrade, det er bare sådan en ting, der summoner et eller andet. Hvad er det, der siger sådan? Det ved jeg ikke. What? Hvad fuck skete der for? Hvad så fisk, mand? Hvad fuck er det der? Der er bjørn! Hvad er det? Jeg kan ikke se det, jeg er fisker. Jeg er fisker. Luk døren, luk døren! Luk døren. Hvad er det der? Hvorfor siger du det der? Tobias, løb! Hvad der siger Den er sådan? der igen. Den er der igen. Hvad er det der? Hvorfor er det mig? Tobias, kig op. Kig op, min ven.
Tobias! Tobias han siger en gang. Hvad fuck laver? Hvad var det? Hvad var det? Det var en krokodille tilbage. Ah!